Jeg har inviteret mig selv. Nå, lad vi spille. Det hele. Undtagen Anubis. Er det ikke skrevet sammen med, at vi ikke vil spille? Er der andre, der smider maps? Nej. Jeg lader det være op til skæbnen. Ancient. Væk med den. Jeg lader det være op til Mirage. skæbnen. Det er åbenbart den eneste gør. Jeg synes, du er så sej. Tror du ikke på skæbnen, Ben? Ja. Den virker. Det ser mere rigtigt ud, det her. Men vi ikke højere, der er ikke... Jo. Nå, du er tilbage igen. Den er god nok. Aha, okay. Nå, jeg kan gå væk. Jeg vil gerne spille A. Lad os gå 3A, og så en midt, og så en B. Hvem går A sammen med mig? Altså, Jeg i går ind. Garden, eller bare Må jeg spille midt? Jeg spiller det alene. Så kan jeg spille 3A. Jeg kunne kætte på A. Er det nej? Jeg lytter lige midt, der er først rundt. Yes. B, tror jeg. Nej. Midt. Med midt. 1. Rampe clear. Død midt. Kom ind. Bliver du af? Det er ikke ude så nu. var lige høj. To mere var midt før. Ja. Jeg holder kun booster, Palm, okay? Er vi roteret helt væk fra A, eller den? Nej, jeg sidder på høj og kigger. Jeg har bag kontrol. Bliv lige midt. Bombe. En mere dernede. Kom op. Altså ikke, vi skal... Vist last. Kom her, B-stars. Jeg tror, vi skal blive på A. Ja, bliv. Jeg kører Jeg noget løber med. væk fra B nu igen. Jeg kører noget med. Det var Vil du noget kigge med. sammen med mig, Palm? Jo. Synes jeg til. Er han med til? Død Der er midt. en. Sidste også med. Holy shit. Jeg bliver bare B. Holy motherfucker. Hej. Han er med. Han Han går tilbage tilbage midt. Han går tilbage midt. Han kan ikke være mod A højre. Han var forbi Kæft, her. det er Nå. pre-aim, mand. I like a lot. Kører bare fuld. Eller? Guys, Fuld Gaddafi, mand. kan der nogen, der giver mig en smoke? Nogen, der har råd til det? No. Jeg bruger den selv. Helvede, Palm. Noget mod B. En midt, der skal have et halvt liv. Rampe er klar. De hopper udenom. Udenom hvad? Du ved, fra T-spawner, så... Der er mange, det der er et par stærkt. stykker midt. De skal være lave. Et par stykker af dem. Der er også en... Det er bare en klump. Stærk midt. En latter. En mere midt. Der er en noob lige nu. Hvad skal jeg gøre? Ja, sorry. Det er fint. En mere midt. Jeg troede, det var det. Sidste unknown. Ja. Hvorfor får Nuben med MVP? Det forstår jeg ikke. Er det på grund af økobamser? Jeg tænker, vi alle sammen har skudt på de samme mennesker. Det er da bare fordi, du kaldte dig selv en noob. Guys, hej og Cowboy Yoshi. Løb ned på rampen. Den vej. Jeg smoker på, og så flasher jeg. Kig ned mod rampen, når jeg flasher. Ellers så bliver I hvid. Super. Mange Det med lyder som af. A. Det lyder som A. Løb derned. Kig ned mod rampen nu, flasher. Bum. Go. Flere. Jeg er en på frit. Kom fedt. En. Bare bliv B. Jamen, jeg går bare op Guardian. Ja, det er fint. Yoshi, du har rampen, ikke? Kommer mere rampe nu. Kort.
Kran. Pack af. Må rampe nu. Ja. Der er en mere nede på rampen. Jeg har 3 lever. Jeg kan lige blive kort. Så er der. Kort. Ah, okay. Fyr den af, mand. Der er masser af utils på site. Eller, ja. Vi gør lige det samme på A igen. Yes. Bare løb det så tæt, så hurtigt som I kan komme ned på rampen som muligt. Videre. Flasher nu. Der er en Jo, midt så. også. Og en dør her. Nej. Der var en midt også. Du laver det der dumme sætter. Du er lidt for langt fremme. Du skal stå lige under mig. Hvad er det der? Kom der. Ja, Og en B det er vanvittigt. En i set. Eller zigzag. Problemet er bare, at de kommer ikke midt den her runde. Nej, der var en midt. Jeg tror altså også, han er lav. Nej, Minus Hvordan? 25 i døren. Ja. B stairs. Flasher. Ja. Oh my god. Jeg trækker mig af. Nej. Vi har pack. Hey, pack. Hvor har vi back? Vi har pack. Hvor er den anden? Ja, B. Stairs. Nice. Det er jo en Vil du øko ikke have for mig dem. til at få en deagle på dem? Kan jeg Fik få du et eller andet? Her. 400? Ja, der. Jo. Ja. Ja, den er fin. Hvad får jeg? Sådan, tak. Ah. Vi gør bare det samme på en. Vi skal bare ud og have den rammekontrol. Det bliver lækkert. Ja, det kan de altså ikke lide. Hvad mod B? Flasher. Og jeg ved. Er det der smoke Nå. på ramp? Det er min, der ligger dybt i hvert fald. Jeg trækker lige væk og midt mod B. Hvordan Jeg ligger synes du den også- smoke der? Altså, ligger den dårligt, eller? Nej, den ligger godt. Det er bare... Nå. Jeg kan godt lige sætte line-up bagefter. Er du ude med Essen? Ja, pack af. Jeg trækker mod af igen. Ej, en mere dernede. Jeg er low. Der er 2 mere Jeg dernede. kommer. Ej, jeg er Jeg skadet. tilbliver. Bare træk dig. Jeg går troede, du sandbags, døde nu. okay? Er du klar til at flash for mig på et tidspunkt? Jeg kan også smuldre, så har- du jeg går har- Du bare blive B. Jeg har siddet midt. Er du klar til at overgå kort? Muldre nu. Der er fokus på mig. Der må være en til. Der er en, der reloader. Jeg kan også smide en flash. Vi har dem. Er den under eller hvad? Ja. Nice. Han er tot. En 7 AK. Jo. Lækkert. Jeg kan droppe en. Den har du måske også, Yoshi. Jeg kan lige få en. Eller har jeg? Bare tag den der. Yes. Altså, vi fortsætter bare på en. Så længe det virker, så er der ikke nogen grund til at stoppe. Jeg Ah, det er flasher sådan der. rampen Okay, nu er jeg her. med. Jeg kommer med. På Molo. I'm sorry. Jeg døde midt. Det er lavet en dum beslutning. Jeg så kun en mere. Hvad fanden laver han? Er det en, der man kan sætte en molly bagud? Jeg holder rampe. Der er en B. Det var virkelig random. Død. Ser jeg ikke mere. En midt. Jeg holder boost lige nu. Er han trukker? Jeg har stadig boost. Jeg har rampe. Ah, En, midt. der Han er er dinget. Han der... er dinget. Flasher. Han er ikke oppe. Jeg tror også, han Fuck. trækker sig. Han er Han er dinget. trukker så. Jeg står i en off-angle i midt nu. Han er fremme. mere. Den sidste er der også. Jeg trækker det, hvis der. Jeg har ham. Du kan bare lære ham være. Ja.
Ej, var det fedt, mand. Nice. I har nok løb her. Jeg dropper dig højre. Ja, tak. Højre, eller er det højre, eller hvad? Hvad siger man? Yes. Oh shit, jeg tog en flash frem i stedet for en smoke. Ups, Jeg kryddede midt. den Nå, lander jeg lidt dør. væk. Jeg kan stadig flash fra jer. Flasher nu. Kom. Noget under B, så. Spammer bare smoke. Halvjanater lige dybt, okay? Jeg trækker tror mod du, A den der nade laver noget damage? Det gør den. Hvis Måske. de er på vej ind i midt. Og 2 Rampe. rampen. Jeg er med. Bag kassen. Jeg kigger kun lige til venstre for kassen. Rampe 63. Nej. En rampe. Shit, et skud. Masser rampe. Kom op af nu. Bare løb. Togger. Okay. Måske skal vi prøve at resmoke rampen. Jeg kan godt lægge en resmoke. Hvis jeg ligger hvis jeg ligger en smoke her over hjørnet eller sådan noget. Er du smidt, når jeg Orange? løber. Ja, jeg kan godt smide. Eller... Jeg har smidt. Ja. Har vi alle sammen? Jeg smider en smoke. Kan en og jeg A-spiller bare lægge en smoke der, eller Det gør her, jeg, eller det sådan gør noget. jeg, det gør jeg. Fedt. Så når den begynder at løbe ud, så kan vi resmoke. Flash midt. Flash rampen der. Det er 5 måneder, det er et lave her. Ej, okay. Noget rist. Lækkert. Lækkert. Jeg er en bot. Palm, så du det der? Ja, MB. pack B. Det var godt, du ikke så det, hvis det var. Og var der kun en? Det var ikke packen. Pas på A, eller midt. Og de droppede pakken, fordi det var ham, der ramte. Ah. Jeg tror, han er ding. Minus 50. Nice. Vil han AV med over på A? Jeg skal nok sætte den, hvis det er, men du må også godt selv spille den. Og jeg tager den bare. Må jeg få et Ja. drop ind i Yoshi? Ja, her. Tak skal du have. Vil I lægge en af jeres smokes her igen? Jeg lægger en smoke. Jeg ved ikke, godt, jeg nåede ikke at få den brugt, men det er nice at have. Tak. Bare løb. Noget mod A. Okay, Mod der midt. kom ikke ud. Det Jeg har ikke flashede i flash. hvert fald. Ja, der er noget mod midt. Jeg har mullet kort. Hvad er det kun der er en enkelt? Guys, jeg resmoker rampen. Yes. Resmoker rampen nu. En på resten. Jeg tror, der kommer noget med A. En kasse. Der er rampe. Det er rampe. Der er 2. Åh, fuck, jeg troede, det var dig B. Skal jeg lige ned den bag den her? Jeg spiller elevator her. De er nok roteret. Ja, der var står en dernede. Lad os bare lige En på være resten. højere. Kom. Der er en på resten. Det er som om, de løber tilbage. Har vi stået midten? Ja, ja. Super. Jeg tror også, det bliver B. Højre, jeg er med dig. Okay, bare hold. Så skal jeg nok tage kontakter dig. Jeg kan også flash højre side for dig. Er du klar? Jo. Flash højre side for dig nu. Løb. Ja, kom. Vi har en. En op B. Det er B. Flash! Sorry. Jeg kan ikke se noget. Ej, det var min. Det er fint. Ej, En anden, der er dinget. En hoppede ned på trappen.
En er ude til højre. Med blonder. Sidste her må være trappe. Stairs. Nej, white. Han er hvid. Nice. Haha, hvor I vil, mand. Bare tag AK. Skal vi Ja, have bare tag den. Bare tag den, bare tag den. nogen, der vil have den? Jeg vil gerne Ja. have den over B igen. Jeg dropper dig højre. Tak. Jeg smider bare smoken igen. Nej, jeg gider ikke spille af min. Så er det, I spurgte om. Helvede fald. Lad os smide smoken. Nu vil jeg gerne have den, så var jeg sådan, ja. Nå, AV? Nej. Flash ramt her. Flash 2 gange Noget med. mod A. De nader. Jeg failede min molo. Og der er noget med. Der er også noget med. Også en B. Vent, jeg løber lige tilbage og resmoke, guys. Hold lige chill. Der er noget nede på rampen i hvert fald. Noget med. Nice. Ej, hvad er det for en timing? Var der en mere måske? Der er ikke mere Vent, med. jeg smoker ikke midt. Jeg ikke smoker sikker. ikke rampen, guys. Jeg holder lige midt et øjeblik. Der er kassen død. Nice. Jeg er med dig. Jeg har pack af. Jeg Og resmoker. en B. Død. Jeg tror, jeg Sidste hørte var sidste midt. Han er under. midt, han er midt. Ovenover. Og det er opover. Han løber mod stairs. Nice, guys. Vi har AK. Jeg vil gerne have en M4. Nå. Yoshi drop. Med eller uden lyddæmper her? Hals med. Han har fået en. Hvis I gerne vil have til at bruge jeres smoke på et tidspunkt, så må I godt lade være med at smide dem. Det er ikke noget, I behøver at gøre. Jeg flash rampen her, guys. Er I klar? Flasher nu. Bum. Jeg hører en under af. Nej, han er Hvor var 10 han? liv. Der er 2 mod B stairs. På gipspladerne. Mere mod af. Jeg kigger lige midt et øjeblik. Flere på rest. Jeg går tilbage midt nu. Men jeg tror, det bliver af. Jeg prøver lige at clear midt alligevel. Hey. Ramt om midt. Flere B. Jeg roterer også. Der er 2 B. Hold da op. En er ramt på... Hey. Og en mere. 2 mere. Måske en midt. Han er hvid. Helt, jeg trykker sig. Du har ikke midt for mig, vel? B stadig. De er Begge på to. B. Minus 80. Og et dårligt line-up, Esben. Jeg rammer den ikke. Oj, Nej, du rammer ham ikke. Ej, det er ikke ham. Ej, 10 HP. De er begge to så lavere der. Jeg ramte ham den anden. Ja, men det var ikke skud efter. Nej, Kan jeg få en 5.7 eller en Mac, eller en MP7, MP9? Skal vi bare fuld køb? Ja, det er fint for mig. Ja, lad os gøre det. Men man tror, han kun har brug for en smoke. Jeg har pushet den 2 runder i sejr nu. Noget midt. Rampen her. Der er et par stykker med. Trækker mod midt. Der er faktisk en del med. Jeg står bare en smoke. Oh shit, så de kan godt løbe forbi. Kommer ud. Okay, det er så lidt underligt. Har du ikke stået i den smoke mange gange? Nej, jeg har ikke stået i den. Jeg pusher den. Jeg holder på. Men alle hans mate er løbet forbi. Og så spammer han den. En guardian. Okay, minus 93 guardian. Død. En CT med. Bare CT. Måske guardian nu. En side. Sidste side.
Kom igen. Er han lav? Hvad var det? Minus 50. Lad os lige tage Nico her. Det er bare... Lidt metal, eller han samlet. Ja. Vi kan også vende spawn. Jeg tager i hvert fald en deagle. Jeg prøver at se, om jeg kan dræbe en... Hvis de er smarte, så går de af her, men jeg tror ikke, de går af. Okay. Hvordan er han ikke ved? Og hvordan rammer jeg? Wow. Jeg tror, det er B. Hold mig. Så hvis jeg kommer bag midt her, så ser de den lige komme. Men hvad vil du opnå med det? Et kill og et våben. Du kunne bare blive stående i en vinkel eller noget. Hvorfor står han der? Det er altså et mærkeligt sted at stå. Nu får vi lige sidste 2 her, så. Jeg har ikke en smoke her. Jeg har kun en flash. Du kan få en smoke af mig. Det vil være lækkert. Den ligger lige der. Ja, den ligger altså godt, den smoke der. For helvede. Sådan der. Nej, jeg kan godt nå det lige. Smoker der. B. Jeg trækker. Ja. Den Ja, er det er jeg også. flasher side for dig. Flasher over side nu. Altså... Det var... De er ved. En pillet midt. En hver sidste midt. Sidste midt. Jeg holder Guardian. Ja. Var han langt ned midt, eller hvordan? Nej. Kan Kan lige henne. Kan være Jeg kan ikke se lidt med. DS'en. Vi har ikke nogen af. Kan du lige gå op Guardian, så clearer vi midt sammen. Så er Jeg kan midt. tilbage midt. Han er Vent lige på. Oh. Han er under, ikke? Nej, Han ovenpå. er lige samlet lige så op. Han er midt side. ETAK. Jeg kan droppe en. Jeg kan godt bruge noget. Jeg Vi kan er 2, der også- kan bruge noget. Jeg kan smide. Fedt. Hvis der er nogen, der foretrækker AK eller. Der ligger en 4 med. Det vil jeg En gerne. Jeg tager bare en af dem. Og en smoke og løber. Lad os se om de løber ud med der. Flash B, eller Flash A hedder det. Scope. Bare spil passive. Flash B også. AV. 2 under rampen. AV på rampe. Det bliver Hold fuck, jeg kiggede. Der var en, der prøvede at walk ud midt. 3A. Kan han se mig der? Det er 3A. Jeg tror, det bliver A nu. Ej, midt nu! Nå, han stod close højre. Close Guardian. Han står nok bare og holder dig. Han er ikke kommet tæt på dig, Yoshi. Fra midt af. Den Plan dig af. Det kan godt være tæt. Default. Bag dig. CC. Stadig fin halvøj. Ja. Ja. Godt nok aldrig prøvet at blive udslettet så meget med det. Men det er for vildt. Altså, så løber bare igennem min smoke og skyder mig, mens han løber i hovedet.
Skriver Der er mig, hvad der lover. er sket. Er det Ja. Jeg skal fald bare af? løbe af her. Ja. Ja. Jeg kan godt løbe af. Jeg smukker side. Når Kan du smoke venstre side side, eller er det højre side side? Vi har 2 smokes. Nå, kan vi smoke hver ting? Hver ting? Vi har det kun... Nej, vi har 2. Jeg tager højre. Kommer en bagfra. Vi smoker. Lander. Høj. Headshot. Elevator. Kommer en bagfra. Har du ham, Esben? Ja, stadig rampe. Bundrampen. Fed rampe. Jeg kan ikke. 48. Lækkert. Kort. Mod kort. Nej, seriøst, hvordan dør jeg i den situation? Nice. Nice. Haha, fedt, du også lige skal nå at dræbe med. Jeg reloader her, Palm. Jeg havde ikke flere skud. Nu er jeg lige bare en stor og kigget på dig. Hvad tager vi? Jo. Skal vi ikke bare chille lidt? Jeg holder midt defensivt så. Så kan I gå ind under B, og så arbejde 3 mod A. Yes. Ja. Jeg går med af. Der er noget B, hørte jeg? B stairs, tror jeg. Ja, B i rating mod hvid. Nice. En latter, en latter. I får den nem kill, hvis I går tilbage og skyder ham. Hvad? Er han så ikke Var det latter? ham, der var i latter? Nej! Altså, var det ikke ham, der var i latter, eller var han så ikke latter? Jeg tror ikke, han er gået latter. Jeg ved ikke, jeg fatter slet ikke, hvad der er sket. Kan de være på side? Eller vores spawn? Jeg er helt oppe i A. Jeg tager bomben, så. En elevator. Han kan godt være latter nu, ikke? Nice. Jeg løber bare nu. Har I tjekket sandbags? Skal jeg holde den her? Sandbags for midt. Nej. Jo, der er en, der har tjekket sandbags. Sandbags clear. Hvis han er kort nu, så bliver jeg ked af det. Det var han ikke. Ja, han kan sætte sidst sæt B. Jeg holder rampe. Kan han tage et våben, børn? Hvis der. Det er midt. Det kan være, det er det, der ligger Ej, der. han er høj. Eller hvad ned. Kom til at skifte på. Han gik sgu efter den. Ja. Skynd dig. Det var close. Jeg fik den. Her på den. Her på den. Det er der, Esben. Vi chiller bare. Ja, yeah. Bare default lidt. Jeg går gerne mod A. Det er defaulter der. Så kan være, der er nogen, der kan gå midt, og nogen, der kan gå B. Sidst der var noget at kigge op til venstre. Flasher lige venstre. En i latter. Eller imod latter, han så mig her. Jeg ved. Skal jeg Han kan flashback godt være dig? nede i latter, han kan godt være nede i latter. Zigzag! Nu side er ramt. Okse B. Han er nede i latter. En mere side. Han det er ham? død latter. En Ja, side latter død død. i hvert fald. Der er mod Sæt med kort. vejen, lader. Nej, jeg dræbte ham. Kan han holde på? Kan han have bomben? Hvor ligger bomben, mand? Vores spawn. Der er en B. Jeg løber lige her. Jeg tager bomben. De ved ikke, hvor jeg går hen. En høj. Kan du tage noget plads på B? Sætter sig headshot. Kan du tage noget plads på B-band? Ja, vi skulle ikke heller have skudt ham højt. Han kan være helt Ja. nede ved dig. Vi har tid, jeg venter på det. Skud i ryggen lige om lidt. Det kan ikke være noget. Right, nice. Molo CC her.
Planter til dig. Yes. Det er en rigtig god Den virkede ikke. Bare spil mig først, okay? Han kommer nok højt. Han er CT. Lækkert. Super. Super godt spillet. Så vil du Hvor skyde tog du på flash. kontakt? Jeg kunne godt bruge Nå. våben. Hvad sagde du? Hvorfor tog du kontakt? Jeg ville op og spille med dig, sådan at Nå. hvis altså jeg var lav, så du kunne Ja. spille på min info. Ja. Og han forventer ikke, at der står 2 oven i hinanden. Jeg skulle kun have et skud, nemlig. Noget Russia B. Der er Flash ind en, her. der er en, der løber noget B, så jeg tager bare. Og hvad han har troet. Det er så hjernedød timing, er det der. Molo. Det er godt. Hvad har vi? Noget ikke, den kommer. En må elevator. Default. Så B clear. Nej. Ham der var elevator var også ham, der var default. Nå. Han var bare løbet frem. Skal jeg begynde at løbe Kommer B der nu? en lille listepick. Så. Han en listepick. Inden fra middag. Jeg tror, de er roteret væk fra A. Jeg tror. Hey, det var ellers gratis knife, det der. Jeg skal være. Ja. Jeg har fået Åh. drop. Noget pack på toiletter. Nice. Skal vi Jeg ved. finde den? Jeg ved. Ej. Er han close? Op til venstre på rampen. Og vi går bare ind og planter B nu. Ja. Nej. Lige til højre. Jeg walker op bag nu. Jeg er død. Drop den af. I kan bare komme af. Løber af. En tilbage. Han var Sidste på B. B. Lækkert. Very nice. Ja, hvis vi kan ikke vinde, før jeg har skudt 30, så kan vi lige lade være med at vinde den her rundt. Medmindre jeg får 4. Du må gerne skyde alle. Åh, Det er jeg først spiller stille. bare FK. Bare lige større på. Noget B igen. Jeg ved ikke, om han bare er fremme peak. Der var en, der scopede. Han scoper mod... Ja, skub B. En mod dig latter. En mod latter. Helt død af. Nice. Husk mig lige. En mod lige under Guardian. Guardian. Sidste HS. Han skal knifes. Guys, han er minus 78. I skal bare venstre klikke ham. I må ikke skyde ham. Jeg Ikke har ham skyde nu. ham. Lyd. Close CT. Han er høj. Han er på A. Han løber mod sandbags. Op ud over. Så skal du også lige dø. Det gad han ikke. Jeg døde ikke, jeg landede på asfalt. Du lander bare. Nå, nice. Nå, men det gik jo rimelig godt, det der. Drengene, jeg kommer til at lave sådan en der YouTube-video. Det er kun for vennerne. Hvis det er gjort. Gør det, mand. Rigtig gode komps og sådan noget. Okay. Nå, men skal vi have en mere? Er det det, vi er ude i, eller hvad? Ja, det kan vi sagtens. Det kommer an fra børn. Ja, så lad os køre.